Men vi drager mod Florida, og senere hen drager vi mere nordpå. Efter guld. Men de sidste 3 ekspeditioner fandt vi jo intet. Men det gør vi den her gang. Jeg kan mærke det. Guld, diamanter, sølv. Perler. Det er vist noget mad. Stille nu, drenge. Vi skal afsted. De Soto og hans mænd lander i Florida. Det var varmt og sumpet, og ikke helt som de havde forventet. Og det her rigdom, jeg er blevet bidt 47 gange bare i dag. Frygt ej, guldet er længere nordpå. Vi drager nord. De Soto og hans soldat rider gennem det sydlige USA og møder mange indianerstammer, men ingen af dem har guld. Chef, måske de bare ikke har guld. Hold nu op, de alle sammen har guld. De gemmer det bare for os. I 1541 når ekspeditionen et kæmpe vandsystem. Det bliver senere kendt som Mississippi-floden. Det er den største flod, jeg nogensinde har set det her. Skynd dig at skrive det ned. Jeg er den første europæer, der nogensinde ser denne flod. Og hop på hesten igen. Men ekspeditionen er hårdere, end de Soto og hans soldater forventer. Der er sygdom og mangel på forsyninger, samt intet guld. I 1542 bliver de Soto syg og dør. Hans mænd forsøger at skjule det. Han dør tæt ved Mississippi-floden. Hvor er guldet? Der er bare ikke noget guld. Men rigtig mange myg. Så vi kom hele den her lang vej for ingenting. Ja, og jeg har stadig fået noget godt at spise. Efter de Sotos død begravede man ham i Mississippi-floden, uden at fortælle det til befolkningen, så de ikke opdagede, at den store leder var død. Hernando de Soto han faldt altså aldrig det guld, som han kom efter, men han var den første europæer til at krydse Mississippi-floden, og det har en stor betydning for USA's historie i dag.